det her. Og skulle være ret godt at hygge sig i, eller hvad man skal kalde det, ikke? Sådan lige her området, der skulle være et fladvandsspot. Og så ved jeg ikke, om det er lige her, de mener, at fladvandsspottet er. Det er fint, det er fint. Jeg tror, jeg har fundet spottet. Og tak for lån af det. Hold nu kæft! Hold kæft, hvor det griner der. Det er den spanske disco-kajter, der render rundt dernede med noget 15-værk og boots og det hele der. Så, men ja, tak